skrevet, forbandet er enhver, der hænger på et træ. Vi læser også om Matthias evangelie, kapitel 22, vers 36-40. Vi skal også læse fra Matthæus kapitel 22, vers 36-40. Mester, hvad er det største bud i loven? Han sagde til ham, du skal elske Herren din Gud af hele dit hjerte, og af hele din sjæl, og af hele dit sind. Det er det største og det første bud. Men der er det andet, som står lige med det. Du skal elske din næste som dig selv. På de to bud hviler hele loven og profeterne. I Gamle Testamente står, at Guds folk havde 613 bud i loven. Hvis man ikke affolder de bud, var der forbindes på hver bud, som ikke affolder. Det vil sige, folk var træt, var altid bekymret at udføre den bud, de skal udføre. Og Israel var den kultur, hvis ikke man laver noget fejl, bliver hængt på korset. Og eksempelvis to mænd, der var sammen med Jesus på korset. Og Jesus tog alle sin alle folk sin alle generation og blev forbindes for alle folk. Han er fra hans trone. Han kommer ymmere på grund af hans kærlighed. Derfor, at du bliver præst, man skal ikke arbejde hårdt, fordi han har gjort færdigt. Ja. Det er bare kun acceptere. Tag imod ham. Bare det. Han bliver spurgt med disciplen, hvilken bud, hvilken vigtig bud, man skal vide. Det er bare kun to bud, i stedet for 613. Let us pray. Amen. Tak Gud for din kærlighed. Tak for alt du gør for os. Åbne vores øjne, vores ører at forstå hvad du har gjort for os. Tak, tak for alt i Jesus navn. Amen. Vi har andre ting. Vi skal komme her og få en reservere.
Og så er vi nået frem til dagens taler, som er Bo Schulz. Lad os tage godt imod ham og høre, hvad Gud har lagt på hans hjerte i dag. Ja, der er Survive, undskyld, det glemte jeg at sige, børnene må gerne følge med, men det er de allerede, har de allerede gjort, følge med Tegner og Annelise, okay, nu har jeg bare sagt det, så. Hallo? Nå. Om det er dejligt at være her igen. Er den for høj? Jeg har også en dyb stemme, så må godt skrue en lille smule ned. Det hele runger. Det siger herren også, når jeg beder. Kan du ikke skrue lidt ned? Nej. Men der er noget på hjertet i dag, som jeg virkelig oplever, at Gud har lagt på mit hjerte, og som han har mindet mig om i et godt stykke tid. Og det handler mig om, at hvad skal vi fokusere på i de her tider? Hvad er vort fokus først og fremmest? Det handler også, som man siger, Palmesøndag, hvor de så Jesus komme ind, der fokuserede de på ham. Og det har virkelig været vigtigt for mig at forstå den her side af, hvad det du og jeg, vi skal se på. Fordi vi bliver let distraheret, især i de her tider, så er det vigtigt, at vi har vores fokus ret. Og hvad er det, vi skal fokusere på? Det er ikke på vores bankkonto. Det er ikke på vores, det der vi møder er positivt eller negativt. Selvom det kan være hårdt. Vi skal fokusere på en person. Jesus Kristus. Ham skal vi kigge på. Når vi oplever en stormflod indover, det kan være fysisk eller sjæligt, hvad gør man så? Så går man op på højere grund. Hvad er det, vi skal gøre i de her tider? Vi skal stille os op på højere grund og fokusere på Jesus Kristus. Og det er især den her tid, for vi lever i endetiden. I den sidste del af endetiden. Så er det endnu vigtigere, at vi får vores rette fokus på Jesus. Amen. Ja. Fordi det giver i hvert fald mig den største glæde. Det er, når jeg sidder med min guitar og priser Herren om morgenen, tager god tid. Så minder Helligånden mig altid om, søg til Jesus. Og så er Jesus der. Og Jesus, når man lærer mig at kende, så bliver man faktisk dybt forelsket i ham. Det er simpelthen den bedste gave, vi har i vores liv. Det er Jesus Kristus. Han er så vidunderlig en person. Han er så empatisk. Han er så anderledes. Jeg har nogle gange forestillet, jeg bad Gud for noget tid siden om, at når jeg læste evangelierne, om han så ikke kunne ligesom lade mig være der. Ligesom om jeg var en del af det. Som om jeg var der selv. Og så pludselig så Jesus på en anden måde, end jeg egentlig havde gjort før. Altid vidst, han var fantastisk. Han var vidunderlig. Han er vores frelser. Han er vores herre. Han er overalt. Pludselig så mig som en
en virkelig ven. En enorm nærværende, empatisk, levende ven, som er der dag og nat. Og Jesus skal være vores første kærlighed. Amen. Det skal ikke være alt andet. Først og fremmest Jesus. Søg først Guds rige, Jesus Kristus, og hans retfærdighed, så får vi alt andet i tilgift. Jeg hører for eksempel sådan en prædiken om et helt andet sted, som I ikke kan gætte, men det hørte udelukkende om vores drømme og visioner. Og det er jo fint nok, at vi har drømme og visioner. Men jeg skal fortælle jer en hemmelighed. Hvordan går dine drømmer og mine drømme og vores visioner i opfyldelse? Ja, søg Jesus. Han er troens banebryder og fuldender. Det handler ikke om at vi skal coaches ind i vores visioner og drømme. Det handler om at se på Jesus. Så går vores drømme og visioner i opfyldelse. Han er troens banebryder og fuldender. Men lad mig læse lidt fra Bibelen her. Der står sådan her. Så lad der også os, som har så stor en sky af vidner omkring os. Vi har gennem historien, gennem tider, før er helt tilbage efter Jesu opstandelse, har vi en sky af vidner. Vi har nogle gange, vi kan læse om dem, deres historier, hvordan de måtte gennemgå alt muligt i deres tro. Nogen tog ikke imod befrielse, da de vidste, at opstandelsen blev bedre. Det er også der, hvad jeg siger til Jesus, at hvis der kommer den store trængsel, som allerede er begyndt, især i Ukraine, det er næsten ubegribeligt at forstå, hvor voldsomt det er. Så vi er i starten af noget dybt alvorligt, som jeg også har fortalt her før og profeteret før, at vi er på vej ind i kaos, der er så stort. Men Gud kommer til at åbenbare sig mægtigt på den her jord. Mennesker vil få lov at se Jesus komme ind i liv efter liv efter liv efter liv. Og vi danskere, vi har jo et liv, som på mange måder er forkælet. Når man er pensionist, så får man boligstøtte, og når man får alt muligt. Men vi skal være forberedt på den tid, vi går ind i. Og jeg beder og håber om, at du og jeg forstår, at det er tid nu til, at vi får vores ting i orden med Gud. Hvis der er ting, som vi ved ikke er i orden. Og vi er i en alvorlig tid, som jeg også har profeteret her før. Jeg har to gange i min bøn oplevet en alvor, som jeg nogle gange måtte sige til Gud, kan du ikke tage den væk? Og samtidig, så er der den her styrke i, at Gud har alt i sine hænder. Så lad os da også os, som har så stor en sky af vidner omkring os. Læg alt det bort, som tynger, og synden, som så let hilder os. Og lad os med udholdenhed ile fremad det kapløb, vi har foran os. Mens vi retter vores blik. Mod hvad skal vi rette vores blik? Ja. Amen. Og det er vi nødt til. Vi skal rette vores blik mod Jesus. Bibelen siger også, at her har vi ikke den blivende stad, men vi søger den kommende. Her er vi på gennemrejse. Og vi har brug for mere end nogensinde før at se på Jesus. At rette vores blik mod ham.
Ikke lad os blive distraheret, men se på Jesus. Jeg håber, I kan klare min alvorlige prædiken. Den er fyldt af glæde bagved, det skal I bare vide. Mens vi retter vores blik mod Jesus, troens banebryder og fuldender. Det vil sige, at vi vandrer på den vej, som Jesus har banet for dig og mig. Og som han er fuldendt. Som for at få den glæde, der ventede ham, udholdt korset, uden at ende til skammen. Der står også, at lad os med udholdenhed ile fremad det kapløb. Vi har et kapløb. Vi har et løb foran os. Hvis der er sådan en, der løber virkelig et voldsomt kapløb, og det gælder om at komme først, så er det ikke noget, der kigger på tilskuerne. Kigger på de ting, der sker rundt omkring dig. Så bliver det distraheret. Og der ved man sportsligt, at hvis man gør det, så har man tabt. Hvis du kigger mod målet, hvis du og jeg vil kigge mod Jesus, og vi ikke lader distrahere, så når vi målet. Det er ikke et kapløb, som er mod vores brødre og søstre. Men det er en kapløb, ikke lade sig distrahere, men ile mod målet. Og vi er også på vej, selvom det er en alvorlig tid, og man får virkelig ned for ukrainerne, der må lede så voldsomt, som de gør. Det er ubeskriveligt for os, fordi det er så voldsomt. Så der vil også, vi skal virkelig bede for Ukraine. Et fantastisk folkefærd, som står så stærkt imod alt det mørke, der vælger ind over deres land. Og der vil vi stå sammen med dem i bøn. For de mænd, der er tilbage og kæmper, vil vi stå sammen i bøn for dem. Lad det være en høj prioritet i vores bøn. Fordi det er ubeskrivelig lidelse, som de må gennemgå. Men alligevel er de nogle forbilleder uden lige. De er virkelig nogle forbilleder, ukrainerne, på den måde, de takler tingene på. Og det skal de virkelig have tak for. Men vi skal fokusere på Jesus. Have ham som vores, ham vi skal have vores blik på. Der vil jeg også opfordre til, at vi bruger mere tid sammen med Jesus. Søger ham mere. Er mere fokuseret på hans ord. Og du og jeg, vi behøver styrke. Og vi lever jo i endetiden. Vi lever i en tid, altså jeg snakker nogle gange med nogen, som siger, jamen hvad så? Jeg har så mange ønsker her i livet. Ja, det kan jeg godt forstå. Jeg vil gerne have børn. Ja, det kan jeg godt forstå. Men når du først lander i himlen, så er det så langt større og højere. Så alt her på jorden blegner i forhold til det, som Gud har beredt for dem, som elsker ham. Men du og jeg, vi er på gennemvandring. Vi er nærværende, mens vi er her. Men her har vi ikke den blivende sted, men vi søger den kommende. Og en dag skal vi stå ind for Jesus, ind for Guds nådes trone. Det her, og det vil være ubeskriveligt for os. Men vi skal være udholdende i det kapløb, vi har foran os. Vi skal være udholdende, vi skal holde ud. Når vi kommer, bliver distraheret af regninger, når vi bliver distraheret af konkurrence, af andre ting, jamen, så skal vi lægge det bort. Alt det, som tynger os, det skal ikke tynge os ned. Vi skal lægge det bort og lægge det over til Gud og lade ham tage sig af det. For Jesus er større.
lidelse, vi må gå igennem her på jorden, er ubeskrivelig, men Guds løn i himlen overgår alt. Og Jesus, han er der i dit liv. Han maser sig ikke på, men han er der i dit liv. Så vi skal ikke lade ting distrahere os. Vi skal tænke os tilbage på, hvor har Gud været i vores liv? Tænk på hans trofasthed. At Gud har været trofast i vort liv. Du kan tænke på de bønnesvar, du har fået. Er der nogen her, der har fået bønnesvar? Og der er en enkelt, der er to. Tre. Min kone har også fået bønnesvar. Det hun fik jo mig. Ikke? Det er ens største bønnesvar. Ja. Men det er godt at minde os selv om, når tiden bliver hårdere. Hvor var Gud henne før? Han var der trofast. Bønnesvar. Bente og jeg, vi har oplevet mange mirakler fra Gud. Hvor Gud har grebet ind økonomisk og på mange måder. Hvor Gud er trofast. Og han elsker os. Han elsker, elsker, elsker dig og mig. Som vi også talte om sidst, om Guds nåde, som er så ubeskrivelig ind over vort liv. Der er noget nok til styrke, uanset hvilken situation vi er i, så kan Guds nåde komme med kraft. Bibelen siger også, at i Filipperbrevet 3:12, lad os bare lige kigge der. Ikke at jeg allerede har grebet det, eller allerede blevet fuldkommen, men jeg jager derefter. Om jeg dog kunne gribe det, fordi jeg selv blev grebet af Kristus Jesus. Både jeg mener ikke om mig selv, at jeg allerede har grebet det, men et gør jeg, det jeg glemmer, hvad der er bagved. Og rækker efter det, der er foran. Jager frem mod målet, den sejrspris, som Gud for det høje kaldte os til, i Kristus Jesus. Lad der os, alle os, som er fuldkomne, have dette sindelag, og er der nogen, I ser anderledes på, så vil Gud åbenbare jer også det. Blot det, så vidt vi er kommet, vandrer sammen fremad i samme spor. Men der er en sejrspris for vores liv. Uanset hvad, så er der en sejrspris. Men vi er nødt til at fokusere på Jesus Kristus, se fremad, se mod ham, uanset hvad vi oplever, så skal vi ligesom korrigere vores blik hen mod Jesus. Det er godt, det er måske en speciel prædiken at komme med her i dag, men det er det, jeg føler, Gud har lagt på mit hjerte. Det er at fokusere på hans søn, Jesus Kristus. Vi kender jo ikke dagen i morgen, heller ikke for Danmark. Det er ikke for at skræmme nogen, jeg siger alt det her, men jeg selv oplevede en alvor, der er meget dyb, som startede for lidt over 2 år siden. Og derfor er det også virkelig min opfordring her i dag, at vi begynder at være mere koncentreret omkring Jesus. Jeg begynder at mere og mere at se, hvad er vores endeligt? Hvad laver vi her? Er der noget, der distraherer mig i troen? Kan jeg skære ned på en enkelt film om aftenen? Og fokusere lidt mere på Jesus? Men det er det, som jeg oplever, at Helligånden taler til os her i dag. Det er, at vi må stille radioen ind på den rigtige kanal, der hedder Jesus.
Der er nogen, der har en kanal, der siger, og så lige lidt musik til tilbage. Men Gud vil have, at vi skal ind på den rigtige kanal. Troens banebryder og fuldender. Og jeg, min bøn beder om, at Gud virkelig må tale til os, så vi ser Jesus meget mere i vores liv. Er vi klar på det? En enkelt dejlig tak. På at danse nu. For Jesus er den mest vidunderlige person. Det er ikke en hård ting at komme i nærheden af Jesus. Det er så en befriende ting. Og som jeg også sagde sidst, at når jeg prædiker, så er det ikke fordi, jeg skal præstere noget eller bevise noget. Jeg prædiker det, som Jesus lægger på mit hjerte. Og han lagt det virkelig på mit hjerte i dag. Fokusere på hans søn, Jesus Kristus. For vi i vores nogle gange lidt forkælede land, er også på vej ind i hårde tider. Derfor er det vigtigt for os allerede, jeg siger det allerede nu, at være for tæsk bagefter her, men det er så okay. Men jeg siger det for jeres skyld. Profetisk er det her i dag, hvor jeg virkelig oplever, at Helligånden siger, fokuser på Jesus. Spørg ham, kom tættere på mig. Sig til Helligånden, åbenbar Jesus mere for mig. Gør ham mere levende for mig. Og det gør Helligånden. Hvis du beder om Helligånden, han skal åbenbare mere af ordet og Jesus, så gør han det. Det slår aldrig fejl. Jeg har selv oplevet utallige gange, hvis jeg har haft tider, hvor jeg ligesom, organistikker bare begynder at læse lige i dag her. Så sagde Jesus, Helligånd, giv mig længsel efter dit ord. Pludselig har jeg fået en ukuelig længsel. Så Helligånd er der for at hjælpe dig til at træde ind og fokusere på Jesus. Jeg er glad for, at jeg kan få lov til at prædike det i dag, fordi jeg oplever det profetisk. At vi er nødt til at komme tilbage til der, hvor det handler om det vigtigste. Vi er let distraheret som mennesker. Vi tænker over bekymringer, byrder. Men hvad gør vi med vores bekymringer? Den kan vi lægge over til Jesus. Og efter den her oplevelse med de her 2 gange 11 år, så oplevede jeg også, at der kommer en enorm vækkelse. En enorm vækkelse, som vi ikke har set før. Som Joel kapitel 2 siger, at han vil udgive sin ånd over alt kød, før Jesus kommer igen. Før hans søn kommer igen. Og det kommer vi til at opleve. Midt i det her meget traumatiske verden, vi lever i dag, der er en vækkelse på vej, som er så stor og så mægtig. Så vi, og på den højeste den vækkelse, så er vi væk i et nu. Bortrykkelsen kan ske hvornår som helst. Og det er jo fantastisk. Fordi vi har et hjem i himlen. Når du først kommer til himlen en dag, så vil du sige, hej, nu er jeg kommet hjem. For alvor. Nu er jeg rigtig kommet hjem. Sådan er himlen. Jeg oplevede også, at jeg skulle sige sådan her, at når vi fokuserer på Jesus, så skal vi også vide, at hvis der er noget i vores liv, som vi er nødt til at gøre op med, så skal vi gøre det. Så det er tiden for at gøre det. Det er tiden for at omvende os fra synd,
og det, som ikke er rigtigt. Hvis det er noget, der er fast i os, så bed Helligånden om at løse dig fra det, og så vil han gøre det. For Gud er for at løse os og sætte os fri. Nogle gange kommer sorgen før glæden. Nogle gange kommer smerten før friheden. Halleluja. Der er en frihed på vej til dig og mig, som er større end det, vi oplevede. Men det er også en speciel tid. Og derfor vil jeg virkelig opfordre, så det ikke kommer bag på os, hvad der kommer til at ske. Vi lever i en, ikke i en fredelig verden. Og det kommer også til at ramme Danmark mere, end det har gjort nu. Men hvis du har frygt for det, der kommer til at ske, så læg den over til Gud, for du og jeg har ikke noget at frygte. Jeg har også sagt til Gud, at nogen mener, at når den store trængsel kommer, så bliver vi bortrykket inden. Men jeg har sagt til Gud, at jeg bliver gerne tilbage. Jeg flygter ikke for noget, fordi Jesus er trofast. Det mener jeg alvorligt. Jeg vil gerne møde antikrist. Prædik for ham. Evangelisere ham. Vi frygter ikke noget. Vi ved, at Jesus er med os. Giv os alt den styrke, vi kan få. Vi flygter ikke for noget. Jeg kan godt mærke, der er en alvor for mig. Og det er jeg ikke ked af, fordi jeg vil være lydig mod Herren. Og dele det, som jeg, Gud har lagt på mit hjerte. Så jeg vil bare opfordre til, at vi hver især går mere i bøn. Søger Gud mere gennem ordet. Gerne lægger ting væk, som distraherer dig fra troen. Hvis der er ting i dit liv, som du ved, det er forkert, så læg det væk. Læg Gud om styrke til at stå det imod. Og lad ham løse det, det gør han. Han tilgiver, og han løser os. Så det er min opfordring her i dag, som nu præber jo ikke, så han har nok taget mig ned. Ej, nej. Men det er for, at vi skal forstå, hvad det er for en tid, vi lever i. At vi må give vores hjerter helt til Jesus. Er vi klar på det? Er vi klar til at lade Gud begynde den proces af dybe overgivelse til ham i vort liv? Amen. Det er det lykkeligste liv. Det gladeste liv. Det frieste liv. Uanset hvad der sker omkring os. Det er Jesus i centrum. Søg først Guds rige og hans retfærdighed. Så skal vi få alt det andet tilgift. Vi ikke blev lovet, at vi ikke skal have trængsel her på jorden. Men vi blev lovet, at han vil være med os gennem alt. Og det er det største privilegium, vi har. Tænk at vandre igennem denne jord uden Jesus. Ikke har noget håb. Jesus er gået bort for at gøre en bolig rede til os. Og når vi når så langt, uanset hvad vi har været igennem, så vil vi sige, tak Jesus for den gave, det er at komme her. Og skal forstå, at Gud er vores far. Han har hånd om dit og mit liv. Jeg synes, at vi i den her stund her lige skal bøje vores hoveder. Og så bare indvie vores hjerter til ham.
himmelske fader, bare takker dig. Jeg ved godt, det er et anderledes budskab, end jeg plejer, men jeg er nødt til at følge, himmelske fader, din inspiration, det som du lægger på mit hjerte. Og du har sagt, far, at jeg skal være frimodig og dele det, du har lagt på mit hjerte, og det har jeg gjort her i dag. Og jeg beder også om, at du vil røre ved eneste af de her meget dyrebare mennesker. At vi indviger os til dig i dag. Hele vores hjerte. Og der er noget i vores hjerter, som du synes skal være anderledes, så giver vi det til dig. Tak, Jesus, at du er på tronen i vores liv. Tak, at du velsigner os her i dag. Tak, at du styrker dem, der er i dag, som har brug for en særlig styrke for dig. Tak, at du kommer med en særlig velsignelse. Trøst, opmuntring og styrke. Og tak, Jesus, at du kommer snart. Og vi vil være klar. Vi vil have olie på lampen. Vi vil brænde for dig. Vi er redde, Jesus. Og jeg beder os, Helligånd, at du bare vil gå dine skridt iblandt os her i dag. Røre ved hjerter. Bring en ny styrke, en ny glæde. En ny frihed, trøst og opmuntring. Pris dig for indvielsen her i dag til dig på en særlig måde i Jesu navn. Tak, at vi må lægge vores forbehold væk over for dig, Gud, og sige, her er jeg 100%. Tak, Jesus, vi priser dig, lover dit mægtige navn. Kom, Helligånd, og fyld hjerter her i dag. Så er en sidste ting, jeg vil dele her. Den anden ting i denne forbindelse, som Gud lagde på mit hjerte. Og det er fra Kolossensbrevet kapitel 3 og vers 23. Der står sådan her. Hvad I end har for, gør det hjerte som for Herren og ikke for mennesker. Igen det her med, at vi fokuserer på Jesus. Når vi tjener Jesus, så skal vi ikke tænke på, hvad andre synes om det. Vi lytter selvfølgelig til råd, men vi gør det for Jesus. Vi lever for Jesus. Vi lever ikke i konkurrence med andre. Vi lever for Jesus. Vi gør det for ham. Når vi søger Herren, så gør vi det for ham. Når vi tjener Herren, så gør vi det for ham. Og når vi er fokus på Jesus, når vi tjener ham, så er det en enorm styrke for os. Fordi nogen vil kunne lide det, andre vil kritisere det. Sådan frem og tilbage, men vi gør det for Jesus. Det er godt at fokusere på ham alene, når du tjener ham. Jesus, jeg har mødt mange forskellige ting. Men jeg har altid, jeg har oplevet de her ting, at jamen Jesus, jeg gør det for dig. Så betyder det ingenting, hvad jeg møder ellers. Så skal vi hver sær blive enige om her i dag, at vi vil leve tættere på Jesus. Han er vores første kærlighed.
Han er den, der skal have førstepladsen, og det er din og min frihed. Det er din og min glæde, som er cirka latterne. Men når hører man jer nu prise jer salige? Det gør man, når man oplever mere af Jesus. Så bliver man salig. Amen. Så kan I gå hjem og tænke over det. Så lad os. Tak, himmelske far, for at jeg fik lov til at dele det her i dag. Det var svært for mig, fordi det er ikke det, som jeg normalt gerne vil bringe. Men far, jeg har gjort det, som var dine tanker, du har lagt i mit hjerte. Så det overlader jeg til dig i Jesu navn. Tak for det her mægtige folk, der er her i dag. Tak for de skønne kristne her. Tak for, at du velsigner dem på ånd og sjæl og leme i Jesu navn. Amen. God bless you. Vi siger tak til Bo for det ord, de ord, som Gud har lagt på hans hjerte. Der var jo en del ord, men meningen, den var jo sådan rimelig enkelt og lige til at plukke, kan man sige. Nu er der mulighed for forbøn. Jeg er sikker på, at I kan komme frem til Bo, og hvis I har brug for forbøn. Der er også kaffe inde i caféen, der er kun, sådan skal man ikke sige det, der er oven i købet kaffe i dag inde i caféen. Og hyggelig samvær er der også oven i købet. Man har også mulighed for at blive siddende her. Det kan være, at Daniel vil komme noget musik på, fordi jeg ved, at vores lovsangsband har ydet alt, hvad de kunne. De har virkelig, jeg har skrevet, alligevel sige, næsten dagligt med Bente, for at ligesom at høre og bede og håbe til, at hun kunne komme i dag, fordi at, ja, det er bare godt, jo. Så, yes, så tak for i dag.